Så er det sgu blevet dagen efter, jeg var ude at filme Den Hvide Dame. Så jeg hører lyden måske anderledes, det blæser helt vildt, og jeg har selvfølgelig ikke mic'd op i dag, men nu tager vi sgu lige en tur til Frederikssund, for nu skal vi sgu hen og hente noget sus af. Så lad os da lige komme derhen og få hentet det, mand. Kom med, mand! Så kom vi sgu frem. Jeg er sushi i Frederikssund. Det smager bare godt, men lad os lige komme ind og få hentet maden, og så lad os lige se på, hvad vi har fået bestilt. Så fik vi sgu hentet dem af, og det vigtigste, det er sgu riskæg, når de ikke med, for man kan lige køre og spise bare hjemme af, men det ser sgu godt ud, men lad os lige se det, når vi kommer hjem. Så fik vi sgu lige hentet det i Rema. Det blev sgu bare lige til noget soda pops, som vi lige fik hentet derinde, og så lige Monster. Så lad os lige få se på, hvad for noget sushi vi har fået købt. Det bliver sgu lige til det der værd her. Men det ser sgu meget godt ud. Det er nogle lækre stykker. Det her er de bedste. Dem der, de er bare gode. Så prøver vi sgu lige at tage sådan et stykke her, dog. Så jeg kan finde ud af at få det fri. Og så lige døbe det her over i noget soja. Så lad os lige prøve at smage på det her der. Very good for my mouth. Nu nyder vi lige den her måltid her, så ses vi bare, når jeg vender tilbage. Hej folkens, det blev sgu lige en ny dag. Jeg fik sgu ikke lige filmet mere i går, men nu er vi tilbage igen. Nu er jeg lige kommet hjem, og nu skal jeg faktisk til at køre igen næsten, for jeg skal sgu lige have min kæreste i praktik, så vi tager lige en tur til Frederikssund, så lad os lige komme derhen. Så fik vi sgu også sat min kæreste af til praktik. Så off she goes! You're doing amazing, sweetie. Så fik vi sgu sat min kæreste af. Jeg er stadig i Frederikssund. Jeg er pisse sulten. Så jeg tænker lige, at vi skal gå ind og få os en lille bitte sandwich. Så nu kan vi hen på Sundwich her i Frederikssund. Mega gode sandwich, så nu lad os lige gå ind og få sådan en sandwich, så kan jeg lige vise den bagefter. Så fik vi sgu sandwichen i hus, men nu ved jeg ikke, om I har prøvet det, men hvis I kommer til Frederikssund, og hvis I bor i området af Frederikssund, eller bare lige kommer forbi, det ved jeg ikke lige, hvorfor I skulle gøre, men hvis I gjorde, så skal I virkelig overveje at tage og få en sandwich ved Sundwich. Og det her, det er altså ikke en reklame, men hun laver nogle mega gode sandwich, og hun har sin egen pesto, og altså, det hele det spiller bare hendes friske råvarer, det hele, det er mega lækkert, så det skal I sgu tage og prøve, hvis I kommer forbi. Jeg skulle lige sige, at jeg vil lige tage mig at spise min sandwich nu, men jeg skal nok lige vise jer sandwichen, hvis jeg kan komme til sådan og lige komme hjem, så skal vi nok lige prøve den op, så I kan se, hvad jeg har fået i. Men jeg har bestilt en helt almindelig kylling bacon, men har jo, som I ser på videoen før her, der hun har masser af muligheder, så der er sgu lidt til alle smage, og man kan også blande salater, og jeg så også, der sad en mand derinde nu og spiste, han sad og spiste en kæmpe tallerken med alt muligt blandt selv salat, så det så også virkelig, virkelig godt ud, så der er sgu rigelig mulighed for alle folk. Lad os lige komme over og hente vi skal hjem igen, du. Vi skal over og hente min lille baby. Min lille baby sandwich. Ja, lille sandwich der. Hvor er du hen, mand? Så når du sidder der, ja, lad os lige få dig fri der. Ja, kom med far indenfor, så vi kan spise der. Ja, tak. Så fik vi sgu åbnet sandwichen, så det sige, se hvad der er inde i. Jamen, det er for lækkert det her. Der er kylling og bacon og rev gulerod og det hele. Og karrydressing og hendes egen hjemmelavet pesto dressing også. Den er virkelig, virkelig god. Og den smører hun også på rundt på toppen, og så agurker og det peberfrugt og det hele. Jamen, det er lækkert. Nu vil jeg bare lige nyde den her sandwich her, og så ses vi bare igen senere, ikke? Det med, at man ikke skal holde her dog i 1 minut. Men altså, om jeg gider at holde i de her fucking vejarbejde. Der er vejarbejde overalt, mand! Så vi skulle i Frederikssund igen, dog. Så har vi lige fruen her, hende har vi fået picket up. Så skal vi sgu hen til Malle, Josefines broder. Så lad os da bare komme derhen. Malle, han har sgu fået den nye gamermus, du. Så har han bare klar med Death Adder. Det skulle V4'en, du. Hvor er den? Den der. Så er han bare pro. Jeg prøver at se det. Og den nye dongle. Prøv at mærke, hvor tungt den er.
Hold da kæft. Ja, okay. Den er sved. Den er sgu sved, men det er sgu en fed nok mus. Igen. Ikke reklame, men det falder V4 Pro. Så er vi skulle komme derud igen, og nu skal vi blive den rigtige vej hen til bilen dog. Nu skal vi kraftigt en tur ind til Herlev, fordi at, min kæreste skulle lige have købt et GoPros. Ikke også, Marle? Ja. Så vi skulle komme til Power dog. Lad os lige komme ind og se, hvad de har derinde, og så få købt det GoPro. Så kom vi sgu hjem igen, og vi fik handlet lidt i Power, eller rettere sagt min kæreste fik handlet lidt. Hun fik købt GoPro 13 Black Hero, mener jeg det hedder. Et lille nyt GoPros. Hun fik købt et stativ eller en tripod dertil, og så selvfølgelig noget SD-kort, som man så gør, at hun kan få filmet. Og det er en lille hund, der synes det er spændende, ikke? Amalie, synes du det er spændende? Ja. Så nu kan der sgu optages videoer i god kvalitet på hendes kanal. Hvis jeg er rigtig heldig, så får jeg måske lov til at låne det nogle gange, ikke også? Men det finder vi ud af, ikke også, folkens? Men det var sgu alt for min video her, for de her 2 dage her. Der blev til noget sushi, noget sandwich, noget power, lidt indkøb. Lidt forskelligt. Stille og roligt i alle vlog. Ikke også, Marle? Ja, det blev sgu lidt til det, men tak fordi I ser med. Og hvis I har lyst til at se mere, så husk at like og subscribe, og så kommer der bare lidt forskelligt her på kanalen, og så ses vi bare i næste video, ikke også? Hej!